2. Warte, ja. Ich guck mal die Setcamers, ne? Hi. Ja, wir erzählen ne. Nach der Bade kann ich immer auf mein Mobil. Ja, ja, wo siehst du vor dir? Nu skal jeg høre det. Enten har jeg 3 forsøg til at ødelægge et stort chokoladeæg med. Eller... ja, det skal jeg gøre. Og hvis det ikke sker, så må jeg ikke spise noget chokoladeægget, når det bliver ødelagt. Eller så skal jeg prøve at løfte min storebror. Han er rigtig høj. Han er 2 højere end mig. Så like, hvis jeg skal ødelægge chokolade ikke med hovedet. 3 forsøg. Inden for 3 forsøg, så må jeg få lov til at spise lidt af det. Over 3 forsøg, så må jeg ikke spise af det. Eller skal jeg prøve at løfte min storebror? Det er dislike. Okay.